Det er ikke bare en kasse, jeg sender afsted. Jeg ved, hvad den indeholder og hvad produktet kan. Det gør mig glad, når projektlederen sender billeder fra installationen på site. For mig er de sjoveste udfordringer for det hele til at gå op på de store projekter. At få alle leverancer og afsendelser til at passe med, hvornår produktionen er færdig og hvornår de forskellige dele skal være hos kunderne. Og så arrangere 15 container bliver sendt lige rap. Jeg hedder Stine, og jeg arbejder med shipping. I min rolle har jeg frihed til at optimere vores løsninger, så vi nu planlægger og eksekverer vores forsendelser bedre i forhold til tider og fragtrater. Det kræver, at jeg 100% er involveret i vores projekter, allerede fra vi begynder at producere. Derfor har jeg en stor berøringsflade i hele virksomheden og samarbejder både med produktion, lager, engineering og projektlederne. I gennemsnit er jeg nok nede på lageret og ude i produktionen 5 gange om dagen. Jeg skal både have styr på, om der er noget, vi mangler for hjem, og hvornår de enkelte dele skal afsted. Hvor lang tid produkterne skal være på søen, hvis de nu for eksempel skal til USA. Og også lige, om der er vand nok i Panama-kanalen, og hvad der ellers kan være globale udfordringer for fragten. Selvom jeg skal have styr på alt det, går jeg hjem kl. 15 hver dag. Jeg er ansat 35 timer om ugen, fordi jeg har børn og prioriterer et liv, hvor jeg ikke skal lave mad, lige så snart jeg er hentet. Körber er meget fleksibel i forhold til hjemmearbejde, og min leder er meget opmærksom på, at det fungerer godt i balancen mellem arbejde og privatliv. Og så tager jeg selvfølgelig ansvar for at planlægge mit arbejde, så tingene bliver afsendt til tiden. Jeg er virkelig glad for at arbejde her, og jeg kan godt lide, at jeg har så meget ansvar, og at der ikke er nogen, der kigger mig over skulderen. Og så har jeg aldrig været på en arbejdsplads, hvor jeg har følt, at ledelsen værdsætter medarbejderne så meget. For mig er det også vigtigt at have det sjovt med kollegerne i hverdagen. Vi har meget afslappet tone, hvor der er plads til, at man kan være sig selv, men også hvor vi samtidig er professionelle. Det gør det nemt at samarbejde med alle i hele virksomheden. Og så betyder det, at jeg ved, at jeg kan stole på, hvad både mine kollegaer og ledelsen siger. Ligesom de kan stole på, at jeg sørger for, at vores produkter kommer frem til kunderne til tiden.